Mu, løjs alle sammen, og mu, velkommen mu til den her fantastiske... Åh, ej, så rykkede du dig, Ravenas. Ja, selvfølgelig, jeg skider på mig, lad være med det. vi sidder inde, og vi står inde på Hypixel, hvor vi skal til at spille noget Murder Mystery. Totalt trustspil. Ved i 03. Og vi trykker play, og vi tager bare en masse random map. Lige præcis. Sådan der. Altså, jeg er helt sikker på, at det her det trust game vind, ikke? Det er det. Bare roligt. Jeg skal nok fortælle dig, hvis jeg bliver morder. Jeg skal nok fortælle dig alt, hvad jeg ved. Lige med det samme. Jeg skal fortælle alt, hvad jeg ved. Ja, men så skal vi godt... Jeg er morder. Jeg er... Hvad? Hvordan fanden kan du være morder, når det er mig, der er morder? Nej, jeg er morder. Nej. Men jeg er mor der. Nå, jeg er mor. Åh, oh, guld. Guld. Okay, guld? Okay. Jeg er faktisk detektiv. Må jeg se? Nej. Nå, okay. Så jeg har guld. Det kan mor der nok have. Ja. Hej, ven. Hej, ven. Så kan jeg ikke gå fra mig. Nå, det gør jeg heller ikke. Jeg tager noget guld. Okay. Fuck ham. Lige se på. Pas på her engang. Skal lige passe, der kommer et svært flyvende, og så bliver du bare dræbt. Yep. Det lyder så, som om folk bliver slået ihjel. Det gør de. What the fuck? Er det blevet opgraderet, så de ligger ned, eller hvad? Ja, det er den nye vision. Nå. Ja, okay, morderen er der! Jeg kan sige, hvor er han? Han er hernede. Nu ser du han har jakkesæt på. Jakkesæt. Godt jakkesæt har han på. Der er han. Yay! Yeah! I win. Easy. Men de har fået det lavet sådan, så de ligger ned. Nice. Det er faktisk meget godt klar. This game is always started trying to find us. What the fuck? Hver gang jeg prøvede det. Nå. No. Jamen det var så det for... Nå, okay. Nå. Jeg var helt sikker på, at jeg var blevet morder, altså. Den skærmen løg fuldstændig op i hovedet på os. Ja. Yeah. Samme map igen, hvad skal der ske? Ej, der er lang tid til, at jeg bliver morder. Jeg har 3% chance for morder og 2 for detektiv. Når det er lige 100 games her, så bliver jeg morder. Ej. Jeg er uskyldig, ven. Yep. Jeg tror, det du har hørt lidt... min procent chance lige for lidt siden. Hvad var det? Ja, 2 på, eller 3 på morder og 2% chance for, hvad hedder det, detektiv. Okay, jeg har 1%. Jeg må aldrig være noget som helst. Vi lover at beskrive personen fuldstændig ud af, hvis når vi bliver dræbt, eller hvis vi bliver dræbt. Ja. Men det så jeg godt, det der. Hvorfor døde, så ham? Du godt. Hvorfor døde ham deroppe i hjørnet? Der kom en svær flyvende. Nå. Men du stod tilfældigvis meget tæt op af ham. Gør det? Men... Jeg brydte mig ikke om det her. Ah! Nej! Hvad sker der for, at jeg bliver morder med 3% chance? Jeg ser faktisk meget sød, når jeg ligger død der. Oh. Rip Clarivenes. Rest in peace. Ja, nå, jeg skal lige se, hvad gør vi der? Oh my god, du er MVP. Hvad betyder det? Åh ja. Masse mor. MVP plus. Hvad betyder det? At de godt kan lide mig herinde. Ja. Nu slår mig er der 11 endnu. Altså, hvad skal der ske? Altså, hvis det er dig, så vil jeg ikke vende mig om. Hvorfor? Jeg siger det bare. Nå, okay. Massakre! I'm gonna kill everybody. Kan du overhovedet se en masse kompats, der flyver rundt efter dig? Nej. Okay. Du må ikke holde grisevagt ved ind. Det gør jeg heller ikke. Joho. Har du speedbuff eller sådan noget? Nej. Sæt du det overhovedet?
Hey, hvis du samler 10 stykker guld, får du så også buen? Nej. Åh. Det gør jeg da! What the fuck? Fik du en bue? Jeg har en bue i hånden! What? Ej, hvor dumt. Og nu er du skyder efter mig? Nej, nej. Det bog har sådan. Wow, jeg vidste ikke, at... Jeg vidste ikke, at Mordor kunne have bue. Nej, hvor ulækkert. Det er unfair, det der. Det er hacks, det der. Løb! Watch out. Hvor er det sidste ende? Det kan jeg ikke fortælle dig. Wow! Jeg vidste ikke, at Mordoren kunne få en bue. Jamen, der finder du aldrig. Det gør du ikke. Det gør jeg helt sikkert på, du er. Du finder ham aldrig, ven. What? Hvor er skygge? Oh. Altså, tappen brænder. Easy! What? Hvordan? Når du havde kompas på, det er derfor. Ja, man får kompas til sidst. What the fuck, hvad skete der for, at jeg blev morder? 3%. Du snyder. Slash What hack. The fuck? Det er slash hack, det der. Jeg bliver... Hey, nyt map? Det har jeg ikke prøvet før. Nej, det har jeg faktisk heller ikke set før. Det er 1% chance for... 1% chance for morder og 2 for detektiv. Jeg har 25 for morder. Jeg blev... Jeg blev innocent. Yeah, uskyldigheder. Mystic potion. Jeg sad og bare tænkte, okay, jeg har 3% chance for at blive morder. Okay, godt. What the fuck? Ærgerligt, der ikke var facecam på, jeg sad bare... Ligesom du har fået et eller andet i hovedet. Altså, der er sådan nogle mystery potion. Okay, yeah. Det er da godt tegnet, det der. Når det der team, han bliver slået ihjel. Jeg har buen, Ravenous. Jeg kan stole på dig. Jeg har samlet buen op, det gjorde jeg. Ah. Du kan se, ja, hey, Ravenous, jeg er uskyldig. Ha. Hvad okay. Var det? Hvorfor løber ham der efter mig? Jeg kan ikke lide det. Jeg har speed 20. Jo. Hvad fik du? 20? Nej, vi speedede 20 sekunder. Hvad er det her? Okay, vi skal have fundet ud af, hvor han... Okay, jeg vil da have mystery person. Speed 2. Altså... Hvad kan det... Jeg er usynlig, lol. Jeg er usynlig i 14 sekunder. Så kan jeg gå under 10 kommer. Sekunder of slowness. What the fuck? Det står mist. Okay, vi skal have fundet ud af, hvem er morderen. Jeg tror, jeg har fundet ud af... Ja, det er sådan en koala. Det er en koala, by the way. Koala med jakkesæt. Løb for livet, ven. Nå, hånd da op. Ja. Nej, det var ikke... Er det ham der? Ja. Er det ham der står ved fronten der, eller hvad? Ja, ja. Jeg tager ikke pis på dig. Det er ham, der står og lige har købt mystery potion. For helvede, Ravenous. Du ramte ved siden af, jo. Hvorfor? Fordi det får var mig til at dø? Jeg sagde, at det var ham koalaen. Nå, det er. Jamen, det var ham, der skød, men ham den anden hoppede ind foran. Han var kraftig med dummere end lort. Og vi vandt der. Fedt. You won. The murder has been stopped. Ja, nu skal du bare se. Nu har jeg også 20% den her gang. For at blive uskyldig. Jeg har 93% chance for at blive uskyldig. Okay. Jeg er detektiv, men... Okay, jeg er morder. Kom her med hende. Okay. Nu kan man jo ikke engang sige, at man har buen med for at bevise, at man ikke er morder. Nej, lige præcis. Wow, virkelig. Det bringer faktisk et godt nyt element med ind, jo. Hov. Ej, vind. Se, vind. Ej. Vennes? Ja. BANG! Nå, okay. Ah, jeg synes 3. Du troede lige, at du skulle...
Jeg skulle dø igen. Hvad? Jeg troede, jeg skulle dø igen. Klik, klik. Lol, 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 lol. Yes, hvor har vi, hvor har vi den morder henne? Altså, jeg synes ikke, jeg tror ikke han har dræbt nogen endnu. Finde ham, Jamen, det er han er resten. Sådan, nej, er der en, der står FK et sted, eller hvad sker der? Der er sådan en hættetrøjemand, der følger, eller sådan en rød hættetrøjemand, der løber efter mig. Mm. Okay, det er ikke ham. Okay, du døde ikke. Det er heller ikke dig, for jeg er lige bag dig. Jeg kan confirm, det ikke er dig. Okay. Jeg tror også, at det er ham der, Steve's. Men jeg skal faktisk tidlig i seng i dag. Hvad? Jep, jeg skal op klokken 6 i morgen tidlig. Det er et løgn. Nej. Du lyver faktisk. Du skal faktisk slet ikke på arbejde. Nej, jeg skal ikke på arbejde. Det er præcis. Det skal jeg ikke, jeg har ferie. Han er da godt nok... Hvad laver han? Hvad laver den motor? Ved jeg ikke. Altså, der er nogen, der dør bag dig. Eller i nærheden af dig. Åh. Ja, han er nej! Der. Nej! Ej, du ramte ikke. Pis! Hvor var den henne? Hvem er det? Ja. Okay, jeg lukker ham ud. Okay? Ja. Nå. Hold kæft, jeg er god. Så var det det? Hvad er Ravenous? Var det min pil ikke god? Jo, men det var ikke der ramte ham. Jo, min pil, den, jeg havde ikke engang... Nå. Vi skal da have en til at vinde. Sidste. Så skal jeg jo i seng. Op, vind, op. Åh, ja. Det er hårdt at være mig, Ravenous. Ja. Jeg ved lige præcis, hvordan du ikke har det. Bare min procent, det siger jeg ikke. Nej. Wow. Spændende. Meget spændende. Så du morder. Okay, fair nok. Ja. Sådan cirka. Du morder. Det er så nemt, når man snakker med folk, ikke? Fordi altså, nogen af dem, ikke? De er sådan lidt, og jeg er uskyldig. Åh, jeg er uskyldig! Okay, du morder nu. Nej! Du ved. Ja, jeg ved godt lige præcis, hvad du mener. Og jeg har fundet detektiv. Morder er mand med skovjakke. Mand med orange jakke og skæg. Nej. Og døde du, eller hvad? Nej, jeg er ikke morder. Det sagde du lige nu. Jeg blev dræbt. Det er blå skovhuggerskin. Hvorhen døde du, foran eller forneden? Foran? Er det skovhuggerskin? Nu skal de passe på, ikke? Jeg skal væk. Eller det er bare sådan et... Han striber sort blå. Nå. GG. GG. Jamen, mine damer og herrer, piger og drenge, dem der falder uden for kategorierne. Den her episode var ikke sponsoreret af nogen. Nej. Så hvis I kan lide, hvis I kunne lide det, I så her... What the fuck? Så synes jeg... Så du det, Ravenous? Jamen, det så jeg ikke. Så synes jeg, hvis I giver den her et like. For hvis I liker, ikke også, ikke? Så tisser jeg på vind. Og hvis I giver den her et like, ikke? Så skylder Ravenous på pizza til NPF. Kunne det ikke bare være fedt? Nå. Så hvis I liker min side, så skylder Ravenous pizza. Hvis I liker Ravenous' mest, så skal han tisse på mig. Så. Yes! Ja, jeg ved jo godt, hvem der vinder. Ja, det gør jeg. Jeg elsker meatloaf og pizza af Ravenous. Så ikke noget pis. Nå. Min dame her, piger drenge. Find.dk siger moin. Tusind tak, fordi I så med. Og husk lige at hoppe ind på Vinds kanal og lige tjekke ham ud en gang, ikke? Jo, det synes jeg, I skal. Vi ses.